Velkommen til SailDirect i Kolding. I dag skal vi se lidt nærmere på en HR602 op fra Sverige, som står her bag ved mig. Det er storebroren til 532'eren. HR602'eren er 6 meter lang, og den er 2,30 meter bred. Og det gør, at den har en rigtig fed indretning op i, hvor der er god plads rundt om styrepulten, og den har nogle rigtig fede detaljer. Båden her er monteret op med en 150 hestes Yamaha, så den kommer til at sejle rigtig fedt. HR'en her har et stort, kraftigt vandskitårn om bagpå, som er over motoren og sidder rigtig godt. Båden er veludstyret med lanterner, den har komplet hønnesæt, den har Bluetooth-højtalere, den har nogle fede foldebore, som vi kan se nærmere på lige om lidt. Og alt i alt en rigtig veludstyret båd. Båden vi ser her foran os, den har fået monteret trimflaps som ekstra udstyr. Trimflapsen har den fordel, at den gør, at båden ligger 100% i balance, når du planer. Den er også hurtigere om at komme ud af vandet, fordi den har noget mere trykflade nede bag. Begge trimflaps her er naturligvis styret op for båden elektronisk med knapper, så når du sidder og sejler, så har du muligheden for at styre båden 100% lige. En fed detalje. 602'eren her er monteret op med en 150 hestes Yamaha, som er max motor for 602'eren. Motoren her har en rustfri stålpropel med STS-navn, som gør, at har et super silkeblødt frem- og tilbage gasgear-skifte. Det her det er et sæt, der kommer til at sejle rigtig fornuftigt med den her størrelse motor her. En hurtig motor, som samtidig er meget økonomisk rent brændstofmæssigt. Nu er vi kommet op i cockpittet på 602'eren. Og heroppe der er to gode stole, som kan drejes. Og der er sådan en her, du kan vippe op og sidde på. Begge stole kan rykkes frem og tilbage. Og det der er med 602'eren, som er lidt unikt, det er, at den har i begge sider heroppe borde, som kan klappes op. Både her og herover i modsat side. Hernede i bag, der er der nogle gode store rum. Aflægningsrum. Kigger man ned her i bunden, har den en dyb brønd, som går frem i båden, som må have vandski og fiskestænger og så videre til at ligge nede i. 602'eren, som vi er oppe i, den har to Yamaha-instrumenter. Den har radio med højtalere. 602'eren har som standard en 7-tommer Garmin kortplotter med dybdemåler. Herinde i låget, der har den USB og 12 volt udtag, også standard på den. Og en rigtig fed pult, man kan sidde i læ bagved. Samtidig med, man kan gå frem i begge sider. Herude foran U-sofa-gruppe, hvor man kan sidde. Og igen et bord, som kan vippes ned og lukkes. Og hernede under bordet, der er det rum, vi snakkede om før, som går hele vejen tilbage, hvor du kan have vandski og fiskestænger og sådan noget til at ligge. Hernede under, hvor jeg sidder, der er der også et gode rum. Tre separate rum, så du kan have anker og fortøjning og sådan noget adskilt hver for sig. Så rigtig praktisk, samtidig med, at der er god plads og behageligt at sidde i og være i.